er på Dansk Arkitekturcenter, hvor vi har været mange gange før. Og, øhm, vi skal ind til det, der hedder Mondag, hvor der er en masse spændende arrangementer. Og I dag der er det en øhm, snak omkring det der med, skal dem, der bygger her, give noget tilbage til byen? Skal de store øh, developer, skal de give mere tilbage end bare opføre nogle bygninger og så ellers bare øh, videre til nye, næste projekt? Øhm, det kan der hurtigt være lidt støj og diskussioner over for dem, der bygger og for dem, der skal modtage. Så jeg skal op og høre, hvad øh, vi kan gøre ved det. Kan vi løse det? Kan vi blive enige? Det handler morgendag om. God fornøjelse. Og velkommen til morgendag. Jeg hedder Lars Finbo Møller, og jeg arbejder her i Dansk Arkitekturcenter. Og jeg har glædet mig rigtig meget til den her morgendag, hvor vi spørger, om byudviklerne skal give mere tilbage til byen. Og det har jeg, fordi jeg synes, det er et rigtig spændende emne, men også et lille smule følsomt emne. Der kan godt være noget på spil for alle parter, og det er ikke alle, der vil stille op til den her snak, men det har fundet to kompetente mennesker, der gerne vil. Hans Bo Hyldig herude på den yderste venstrefløj for mig. Du er dagens private developer, og det har du ikke altid været. Du voksede op på Lolland, blev bankmand med fokus på den finansielle sektor, og det var du i mange år. Indtil der var nogen, der spurgte, om du øh, ikke vil hjælpe dem i, øh, i, øh, som developer i byggebranchen. Og det vil du gerne. Så gik det konkurs. Ikke på grund af dig. <laughs> øh, men det var der, hvor du så skulle overveje, hvad du så skulle lave, om du øh, skulle blive sagsbehandler i den finansielle verden, eller om du skulle blive ved med at bygge boliger. Og øh, så stiftede du FB-gruppen for cirka 20 år siden. Og siden har du bygget rigtig mange boliger på Sjælland, og her i hovedstadsområdet, altså, øh, og har vundet flere priser. Senest blandet byprisen for Grønshoved er det ikke en nogenlunde retvisende profil på dig? Jo, ja. det smager godt. <laughs> Hvad er godt. Hvorfor tænker du egentlig, at det ikke er alle, der vil stille op til den her debat? Jamen, det tænkte jeg faktisk også på, da jeg kørte ind i morges. At, øh, jeg tænkte på, om jeg måske havde fået en fejl i min opdragelse. Jeg var sådan lidt masochistisk, fordi øh, det synes jeg ikke er. Øh, fordi det er jo lidt, øh, det er jo lidt holdplads. Altså sådan nogen som mig, jeg er jo... Jeg er jo Billedet på, på en branche, som, som har haft nogle år her, hvor hvor det er gået godt, og vi har tjent nogle gode penge, og det har vi. Og det har jeg også. Jeg har også betalt skat af dem. Og hvad hedder det? når man gør det, så bliver man jo hurtigt udskammet som, jamen, kunne I gøre det bedre? Og det kan man altid. Og så er det samtidig, det at bygge bolig og bygge by, det er jo noget, der påvirker alle mennesker. Og derfor er der en masse meninger om det. Og, og når man så er en af dem, der er billedet på dem, der har gjort det, jamen så er det jo, det er jo rart at have en, man så kan skille ud på eller synes om, eller hvad man nu vil. Og så er det jo sådan lidt masochistisk at stille op her i sådan en forsamling her, men, men det prøver jeg så. Så meget, at det du glæder dig for at du vil være med. Peter, du er dagens kommunemand, selvom du i dag er selvstændig. Og du voksede op i Jøring og kom på arkitektskolen, fordi der ikke var adgangskrav, sagde du med et smil på læben, da vi snakkede om din baggrund. <laughs> ja. og du var vild med byplanlægning og Nordjylland og blev hurtig planchef og så teknisk direktør og så vise kommunaldirektør i Hirtals Kommune. Og der fra toppen af, Nordjylland, der talte du så meget om strategisk planlægning, at nogen fra staten hørte det. Og så blev du kontorchef i, i hvad hedder det, planstyrelsen her i København, og det var du i 10 år, Landsplanafdelingen. Landsplanafdeling. Landsplanafdeling. Jeg er ikke så gammel som planstyrelsen. <laughs> all right, all right. Øh, men det var alligevel i 73, at ja, du ja. begyndte med at studere, så du har jubilæum i år. Ja, ja. Du har arbejdet det 50 år. Øh, og du snakkede så meget om planlægningen derfra, at du kom ind i styrelsen, øh, hvor du var 10 år, og så rundede du lige Realdania og deres store byudviklingsprojekter for så at blive stadsarkitekt i Aalborg, og det har været 10 år. Men nu er du som sagt selvstændig og i øvrigt meget engageret i genopbygningen af Ukraine, men det er ikke det, vi skal tale om i dag. Men nu vil vi lige snakke om hans bo og det her med at stille op, du har været i det i 50 år. At er det blevet sådan en mere følelsesladet disciplin, den tid, du har beskæftiget dig med det? Øh, nej, jeg synes ikke, det er blevet mere følelsesladet, eller det kommer an på, hvordan du definerer ordet, men det er i hvert fald blevet mere op, langt mere, mere øh, i fokus. Øh, altså, jeg har sådan skiftet, og det er jo mange, ordet byplanlægning og planlægning ud med byudvikling. Det er bare for at se sådan en sproglig, øh, sproglig forskel på det på en eller anden måde. Og, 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 og den, den synes jeg ligesom har været et udtryk for, byudvikling, det er alle interesseret i. Både borgere kommune developer og så videre, Folk går med op i, det er godt. Tak fordi I vil være med begge to. Og på menuen i dag, der har vi lige om et lille kort øjeblik en kort indføring i byggeøkonomi, og så en drøftelse af kommunernes rolle og ansvar. Og så er det jo så, at vi skal høre jeres bud på, om byudviklere skal give mere tilbage til samfundet og hvad der sker, når vi stiller flere krav til dem, der bygger. Og alt det, det har jeg faktisk tænkt, vi skal nå på kun en halv time. Det er helt sikkert en lille smule optimistisk, men tanken er faktisk at kigge ret god plads til spørgsmål fra jer. Så, og hvis ikke I kommer på banen, så har jeg selv masser af spørgsmål. Problematisk mange, så jeg må prøve at afbryde mig selv, eller I må afbryde mig med spørgsmål. Det er det, der er planen. Og Hans Bo, hvad hedder det? Vi skriver jo arrangementsteksten her, at byudvikling er big business. Vil du ikke indlede med lige at give sådan en kort indføring i byggeøkonomi? Hvordan ser en developers forretningsmodel ud? Hvad kan man tjene? Hvad er de største risici, når man engagerer sig i byggeri og byudvikling? Og hvad er det for nogle krav, der er særligt for dyrene? Der er mange spørgsmål, men du tegner billedet. Hvordan gør man? Jamen, hvordan gør man? Nu er, jamen, nu er det jo bagefter, at nogen vil sige, at hold da kæft, de tjener mange penge. Øhm, det gør vi så ikke. Øh, det gør vi måske i en vis perioder. periode. Jamen, økonomien er jo... Altså, vores tilgang, min tilgang til det, øh, den er jo selvfølgelig forskellig. Øh, og når jeg prøver at danne nu, så er det et generelt billede af, hvordan vi ser på det. For det første vil jeg sige, øh, hvis man skal bygge for at tjene penge, så skal man lade være med at bygge. Man skal bygge, fordi man bygge noget, der er ordentligt, og så skal man tjene penge ved det. Øh, det tror jeg er det allervigtigste. Aller øh, og det er ikke alle, der gør det. Og sådan er det. Øh, men, men økonomien er jo den. Altså, du kan lave mange, de rigtige store og stærke drenge, De har jo alt andet lige øh, kun regnarkende at kigge på, og det de kører op i, det er, hvad er den interne rente af deres investering. Altså, hvor mange penge skal de investere dag et jord og udvikling af selve området, altså rådgiver, og så skal de bygge, og så skal de have det solgt og udlejet, eller udlejet og solgt, og så er der en tilbagediskontering af den investering, og den skal give en intern rente, som ikke i mange tilfælde skal ligge mellem 15 og 20 procent på endnu. Det, det, er sådan den der tommelfingerregel, de fleste arbejder med. Jeg er ikke så, jeg kan nok gå på handelsskolen, men det er også mange år siden, ikke lige så mange år siden som du, men alligevel, øh, øh, hvad hedder det, øh, men jeg har mere en tommelfingerregel, om det siger, at det, jeg giver for grunden, det skal jeg også tjene. Tak på den måde, at jeg vil være sikker på, at den investering, jeg laver op front, den får jeg hjem og, altså, og sammen til. Øh, så jeg står med det dobbelte når jeg er færdig. Det er sådan min øh, tommelfingerregel for at gå ind i det. Så hvis du køber en grund til 100 millioner? Ja, så skal jeg, når jeg er færdig, så skal jeg have de 100 plus 100 mere. Altså, altså det er der til at tage og, og forstå. Men det er, der, er det en intern rente på 10-15 procent? Ja, det afhænger jo helt af, hvor lang tid det tager, og det er jo, det, der så, og det er jo derfor, og det er, det er der, der begynder at blive sjov det er jo netop, hvor lang er udviklingstiden så? For hvis udviklingstiden nu er fem år, jamen så hænger det slet ikke sammen med renten, hvis man ser sådan på det. Men hvis udviklingstiden nu er to år, så hænger det rigtig godt sammen. Så derfor er min tommelfingerregel er jo, er jo, kan man sige, meget god, men måske heller ikke lige så gangbar, som de, de dygtige drenge, men sådan er det. Jeg har nu klaret mig alligevel. Hvad hedder det? Det, der er det farligste for udvikleren, ham, der står med jorden, det er jo, hvis, øh, hvis der går byråkrati, hvis der går øh, borgerdialog i det, som ikke kan gennemføres, og der går øh, kommunefnider i det, øh, og politiske ballade, jamen så er det, vi går i stå, og det går ondt. Ja. Så kan du ikke, nu er du i gang med at rigse, øh, hvad hedder det, op. Mm. Hvad er det, der er, der er farligt i sådan en proces for dig? Fordi der er jo også det er mange penge, man har ude at svømme. Der er mange ting, der ikke er så forudsigelige altid. Hvad er de store risici? Altså nu kigger vi økonomiske risici. For den store risiko, den allerstørste risiko, det er jo, at man får bygget noget, som ikke øh, er i orden. Som ikke er, bliver en god by at bo i. Det er den største risiko. Lad os lige være opmærksom på det. holder vi helt klart, at det er den største risiko i alt det, vi går og laver. Og det glemmer vi mange gange, for vi fokuserer på meget andre. Vi glemmer lidt, hvad er målet med det, som jeg startede med at sige? Det er, at vi skal bygge noget ordentligt, noget folk er glade for at være i at bo i. Hvis vi ligesom er enige om, at det er den allerstørste risiko, vi ikke får gjort det. Hvis vi så går på den økonomiske risiko, jamen så er den økonomiske risiko for os, det er jo som sagt, at, at tingene går, øh, ikke bliver som vi havde forventet, at det trækker ud tidsmæssigt, at processerne bliver anderledes, at kravene bliver stille undervejs, bliver forandret, at din forventning, den aftale, man har om at udvikle et område, pludselig bliver ændret som følge af en politisk debat eller andet. Det er den, det er den største risiko, øh, der gør. Og så er der jo helt naturlige øh, prisstigninger og, renteudviklinger og så videre. Der, der Uh, it, it's... et hav af risici ved at gå ind i det, vi gør. Og det er også derfor, at vi skal have en margin. For den margin, den spiser ved. Vi. vi tjener jo ikke det der hver gang. Det skal du lige huske. Det er jo nogle gange, man hører jo kun om de gange, det går godt. Det er jo altså også en branche, hvis jeg nu ser, uden at vi skal gøre det færdigt, hvis jeg sker øh, 20 år tilbage, øh, så kan jeg nævne de, de første 10 store developer, der er døde eller er gået konkurs. Øh, øh, du nævnte selv også, da jeg startede i branchen, han gik også konkurs. Og det var jo også fordi, han havde jo også den, øh, den, rej, det regneark, da han startede. Men han nåede bare ikke at realisere det på grund nogle der ind. Det skal man lige huske, og det er det, jeg prøver at sige hver gang folk siger, at vi kan gøre det selv, og de der mister 20 procent, det de, skal bare væk. Ja tak, men der er jo altså en risiko, og den tager vi. Og mister 20 det er dem, der har 20 procents overskud. Ja. ja, præcis. Hvad hedder det? Kan du ikke også lige give sådan en hurtig indføring i, hvad er det så, når man nu som kommune kommer og har alle mulige tanker om, hvordan du skal bygge? Man vil måske have parkering i kælder, og så videre. Hvad er det, der kan gøre byggeri dyrt? Byggeri. Ja, byggeri. En andet standardbyggeri. Ja, der, der har vi igen de der begreber. Fordi, hvad er standardbyggeri? Og hvad er fordyrende? Altså, det mest fordyrende, det er, hvis man skal bygge, bygge noget, der ikke er bygget før. Det er således, i Danmark har vi en rigtig, rigtig dygtig øh, branche af håndværkere, som kan et håndværk. I det øjeblik, de skal bygge noget, f.eks. det hus her. Det har, uden at skal gå ind i økonomi, været sindssygt dyrt at bygge. Og jeg synes også, det er super flot, der nu har en anden holdning. Jeg synes faktisk, det er flot. Men, men det har været rigtig dyrt at bygge, fordi det er anderledes. Det er noget, vi ikke er vant til. Det er noget, vi ikke har prøvet før. Når vi skal prøve at træde et nyt land en for nyt land, så er det dyrt, og så tager vi risiko. Så det værste, der kan ske, det er, hvis vi skal arkitektonisk udfordre os med noget, som vi ikke rigtig har evidens for at prøve eller arbejde med. Fordi det, der så er et er, at det bliver dyrt at bygge. Det næste er, at vi giver også en garanti. Det skal man jo huske. Når jeg afleverer byggeri, så har jeg jo ikke bare en 1-5 års forpligtelse. Jeg har en 10-årig garanti 10 på det her. Og det vil sige, hvis nu at det viser sig, at der er nogle de materialer her, arbejder anderledes, end man havde forventet, og det gør de som regel altid, når ikke det er materialer, man har brugt før, jamen så sker der nogle skader, og så skal vi ind og rette dem. Og det koster penge. Og det er derfor, at vi som developer kan man sige, at vi vil gerne træde et nyt land, men i begrænset omfang. Og hvis man skal lave noget virkelig ikoniske byggerier, så skal man enten have en med der har sindssygt mange penge, og bare smide dem væk, eller have en, en myndighed, som siger, jamen vi vil opføre det her for samfundet, og det har jeg stor respekt for, mm. men det er ikke mig, der skal det. Mm -hmm. Og du har også nævnt øh, krav til bæredygtighed, som jeg synes lige er værd at nævne, fordi det er jo noget, der fylder i samfundet rigtig meget, og der er krav til, øh, hvor meget CO2 man må udlede per kvadratmeter, og der nævnte du bare, det er også en af dem, hvor vi skal prøve nye ting af, og som har en økonomisk konsekvens for dig. Ja, men det er en anden vinkel, fordi det du var inde på før, den arkitektoniske, det kan man diskutere om smag, om man vil det en eller anden, men bæredygtigt, der er ingen tvivl om, der er ingen tvivl om, at vi skal reducere byggeriets CO2-udledning. Altså, øh, landbruget har været i en situation i mange år, hvor de har bare talt om det uden at gøre noget ved det, så nu, nu bliver de udskammet, og det er sådan set færre op, fordi de har ikke gjort noget ved det. I byggeriet skal vi ikke udskammes. Vi skal løse det, og vi gør det også. Og det gør vi ved at hele tiden. Det jeg siger, det er, at vi har et byggeri lige nu, hvor vi, øh, når vi bygger et standardbyggeri, så udleder vi efter de beregningsmetoder, der er nu, og som vi alle følger, øh, der har vi et, et udledning på, øh, på 8,67 øh, kg øh, per kvadratmeter. Det arbejder vi lige med et projekt ude i nærheden, og i stedet bygge som traditionelt byggeri. Uh, men der er vi nede på 6,2 kilo. Uh, og det koster cirka 1000 kroner per kvadratmeter at komme derned, Og det gør det, fordi vi skal have noget andet cement ind, uh, vi skal have nogle andre, noget andet teknik ind i det, vi skal have nye metoder, når vi bygger det osv. Og, og det koster. Men det er første gang Jeg er sikker på, at når vi skal videre til det næste, så koster det ikke 1000 kroner. Så bliver det en lille smule billigere, for vi bliver hele tiden dygtigere og dygtigere og dygtigere. Og vi skal følge den vej ned. Så, så vi bare lige, bare understrege. Det er ikke et spørgsmål, om vi skal reducere, eller om vi vil reducere CO2. Vi skal reducere CO2. Sådan. Hvad hedder det, Peter? Du har siddet på den anden side af bordet og forhandlet med nordjyske Hans Bo-typer. Øh... der var ikke så mange af dem. Nå, der var ikke så mange af dem. <laughs> Nå, der er Men der, var, ja, no. ja, der er <laughs> Der var, der var øh, nogen, der ville bygge. Der var også nogle pensionsselskaber. Absolut, ja. Hvad hedder det? Hvor meget føling har du som kommunal embedsmand haft med developernes forretningsmodel? Når de nu er kommet og sagt, øh, de vil gerne bygge det her, så har du sagt det skal være smukkere og finere, så det så, så, så hænger det ikke sammen. Har du haft en føling med, hvordan deres økonomi var, og hvor mange krav du kunne stille tilbage til dem? Som udgangspunkt, nej. Den åbenhed, som, som vi lige har, har, har hørt fra Hans, øh, øh, synes jeg er en, øh, en åbenhed, som jeg har efterspurgt, øh, som jeg i den grad synes skal til, for at vi kan få en ordentlig dialog mellem developeren og, og, og myndigheden. Jeg har samtidig, øh, fordi nu, nu har Hans jo været ligesom beskrevet hele processen, og jeg har også indtryk af i hvert fald med med Grøntor og Valby, at du er med i hele processen og, og, og så videre. Du har lige solgt en bygning, så jeg i, i, ja. i, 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 i på nettet i går, men, men, men det var det var også det du siger jeg skal bygge ordentligt det hele vejen igennem, og så, så, så må komme, hvad skal det sige, profitten eller på anden måde, den kommer, når du sælger på en eller anden måde. Jeg har sammenlignet det med dem, jeg har siddet overfor, jeg har sammenlignet med, kaldet en black box. Der kommer et projekt ind herop, og så kommer der noget ud hernede. Det, der sker derimellem, som i modsætning til Hans' tilfælde, er handlet mange gange det projekt. Der er sgu nogle avancer hver eneste gang. Og de avancer, dem har vi ingen indsigt i. Og det de, de, de de, de skifter, ja, de skifter hænder. Ja, det skifter hænder. Og der, der kan vi kun gætte på øh, at provokere øh, developeren øh, med, hvad, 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 er, hvad er dit udgangspunkt her, og, og hvad er det hernede, og hvad fanden er der sket her herimellem. Men det betyder også, at, at i min stab, der ansat jeg en, en ejendomsmaler-type for ligesom at hjælpe både jeg, øh, mine medarbejdere, arkitekter, ingeniører øh, i... Hvordan ser det her billede ud, uden at vedkommende vidste det? Men han havde dog lidt mere indsigt i, hvad, hvad, hvad sker der i øjeblikket, og øh, hvad er udgangspunktet i ejendomspriserne, øh, hvad er grundpriserne, og hvad er øh, udviklingen undervejs, øh, osv. Det hjalp mig noget. Jeg tror nok, ham fyrer de så i øvrigt nu deroppe. Men det var en stor hjælp, fordi det gav os en lidt mere hvad skal vi sige, lidt mere grundighed i vores spørgsmål. Mm. Og fordi, hvad er konsekvensen ellers for jer i kommunen, når I skal forhandle, når I ikke er inde i de her forretningsmodeller? Hvad mener du? Konsekvensen? Jeg da? mener... Ja, okay, jeg fisker lidt. Ja, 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 jeg fisker ja, efter. Det. Føler I, I... Ja, okay, fair nok. <laughs> er I i stand til at forhandle og stille krav? Eller føler I ikke, at I... At, at I har magten og mulighederne til at sige, at I kan sagtens gøre det her, I kan sagtens uh, bruge nogle altså bedre mit, materialer. i mit tilfælde og, øh. og op i Aalborg og sådan nogle, der, der kan jeg ikke fra sige mig, at vi uh, ikke havde magten. Altså vi, vi kunne stille uh, nogle krav, og det blev de, nogle af dem meget sure over, andre de var absolut uh, til at falde. Men vi stillede ikke, hvad skal vi sige, ublug krav. Vi stillede ikke krav i forbindelse med paragraferne i lokalplanen osv., det er et redskab, vi jo altid har, men jeg har hyldet dialogen hele vejen igennem for at forstå det her. Men jeg har også siddet over for nogen, hvor jeg ligesom, apropos den black box, kan sige, jamen altså, der er sket noget her, hvad? Det, det, det kan ikke være helt øh, gratis, det du har gjort, og, så videre, og så videre. Ja, Du markerer hans få. Nå, men det, det er bare fordi Peter er inde på noget, som jeg synes er ret væsentligt. Det er udgang, hvad er det vi vil? med det byggeri, vi kommer med. Hvad er det, vi skal opnå? Skal vi opnå, nu sætter du krav, skal vi opnå at have et eller andet, nogle arkitektoniske kvaliteter til det her? Skal vi have et meget dyrt byggeri? Skal vi have et eller andet, som vi efterfølgende ligger i gadebilledet, som vi siger, at det her det er noget, som vi, vi, skal altid være stolte af det, men er noget, vi er endnu mere stolte af det, vi kommer forbi her. Fordi så får vi ikke et billigt byggeri. Det kunne også være, at situationen var den, at vi siger, at vi skal have nogle betalbare boliger i det her. Hvordan opnår vi det? Og det er, du peger netop på det her med den black box, at vi skal være mere transparent i vores, fordi jeg, jeg, jeg gider simpelthen ikke blive udskammet for det at tjene penge, øh, for det synes jeg er noget pjat, øh, for risiko og indtjening hænger sammen. Men jeg vil gerne være med til at lave en aftale om at sige, hvis målet er her, at vi skal kunne have en, en husleje på x kroner øh, til de mennesker, der flytter ind her, jamen så, er det, så kan vi lige så godt lægge frem og sige, hvis vi skal det, hvor meget har vi så at bygge for, øh, for at få det at hænge sammen? Og så skal vi jo selvfølgelig opfylde det så skal vi også sikre, når vi har det. Og der er problemet så, eller ikke et problem, men der er konsekvenser mange gange, men så handler en ejendom. Hvis så bygger en, handler en til en. Jeg har prøvet en gang, og det er ikke for at udskamme nogen, jeg ikke, nu vil jeg ikke nævne, hvad for en pensionskasse det er. Det er ikke dem, jeg sædvanligvis samarbejder med. Det vil jeg lige sige, for det ved folk godt, hvem er, så det er ikke dem. jeg har solgt en gang en ejendom, og jeg byggede en ejendom, hvor jeg sagde, den her ejendom, den tror jeg, huslejen skal være det her, og det var alt lagt op. Så købte de den, og jeg havde ikke råd til at holde den selv, så solgte jeg den. Og så hævde de lige huslejen med 200 kroner per kvadratmeter, for det kunne de, for det marked var der. Og det er mig den dag i dag, at jeg kører forbi en ejendom. Det bor faktisk i den by, hvor den blev bygget. Og det er mig stadigvæk, når jeg kører forbi den, for der kunne jeg godt have holdt den. Og mit få mål var netop lige der at bygge en ejendom, også med nogle små lejligheder, så folk kunne betale det. Det kan jeg ikke styre. Jeg er i en anden position i dag, hvor jeg holder en del af det, jeg bygger selv, så kan jeg gøre det. Og de der, der, mangler et, der mangler vi et aftalekompleks, vil jeg sige hvis det kan komme ud af den her debat, hvis nogen kan bære det videre, så synes jeg, vi er kommet langt. Et kompleks om en transparens mellem os og myndighederne. Hvad er målet? Hvad er det, vi skal? Og så skal begge parter holde det. Fordi så tror jeg, at vi når rigtig meget af det, vi mangler i byen i øjeblikket. Både betalbare boliger og mere kvalitet. Og hvordan kommer vi dertil? Fordi man kan jo godt få lidt indtryk af fra sidelinjen at dem, der bygger, der er nogen, som er idealistiske og vil noget med det, og så er der også nogen, man godt kan få indtryk af, at de gør det mest for pengenes skyld. Ja. Øh, og alle, hvordan kan man få folk til at være åbne og mere transparent? Har du et bud på det, Hans Bo? Jamen, det kan man sagtens. Det kan man jo ved, at øh, på myndighedernes side, man stiller krav til, øh, ser på, hvem er det, man samarbejder med. Øh, det er sgu ikke så svært. Altså, øh, man kan sortere i dem, der er, øh, og så kan man vurdere, hvem er det, man har, man har tillid til, og så må man tage en dialog med dem det kan jeg ikke sige, er et problem. Alright. Men det er jo sådan lidt, det viser os avancerne, øh, og viser os, hvordan det hænger sammen. Det, det er jo ikke alle, der lige er åbne omkring deres, øh, hvad der foregår inde i excel -arkene. Næmen, så kan de, man kan, det kan man stille som krav jo. Hvis ikke de vil det, så kan, må de jo bare blive væk. Mm -hmm. Nå, Peter, hvad hedder det... Øh, altså, så kan der jo forskel på kommunen, kan man sige. Der er nogen, de er jo lidt mere åbne over for... Nogle er i stand til at stille krav, ikke alle er i stand til at stille krav. Men Peter, kan du ikke lige rise op, kommunernes rolle og ansvar. Fordi en ting er jo, at byggeri og byudvikling, det handler om kroner og øre og teknik og, og jura og så videre. Men vi ved jo også, og især her i sådan et dansk arkitekturcenter, hvor vi jo går meget op i det her, hvad arkitektur gør ved mennesker. Arkitektur og byggeri, det kan jo skabe steder, det kan skabe identitet og byliv og velvære og trivsel. Det kan virkelig ændre steder. Det har meget stor samfundsbetydning, vil vi jo våge at påstå her i huset. Det skal stå i 100 år, flere 100 år. Når hans bo ikke er her længere, så vil vi sende ham gode tanker, fordi vi går og kigger på hans byer. Så det er jo virkelig noget, der er vigtigt. Hvad er det for en, en rolle og et ansvar, kommunerne har? Jamen, jeg tror, de har, de har det ansvar at, at ligesom skabe den gode by, som, som du, du fortæller der. Det, det, det tror jeg, fordi... Og, og der, jeg vil lige holde fast i, det er jo ikke kun arkitekturen i bygningen. Det er jo ikke mindst i øjeblikket også, hvad der er fokus på. Det er byrummene, det er omgivelserne. For nu at citere Jan Gel så er det livet mellem husene. Altså, det, er, det er jo hele den der... Jeg plejer at sige, der kan være... Nok så smuk en arkitektonisk bygning, den ligger i et elendigt kvarter. Der får du ikke øh, en god livsværdi ud af det. Det omvendte kan måske lade sig gøre. Det er dejligt at være der. Der er nogle gode omgivelser. Der holder ikke biler overalt. Øh, og, og, og så kan det godt være, at arkitekturen er ikke helt i top. Men det er en bedre by at bo i, tror jeg. Så, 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 så jeg tror, at vores rolle, det er myndighedens rolle, er ligesom at skabe den der helhed omkring hvad enten det er et lille karé, eller det er en stor bydel, eller hvad det er, så må du ligesom prøve at holde fast i den visionsstrategi, du har stillet op fra starten. Men vi har jo nogle meget rigide og rigoristiske øh, redskaber, øh, blandt andet i form af lokalplanen osv. Og, og de skal selvfølgelig også til i det øjeblik, der ikke er øh, folk som hans, som hans, øh, hans bo, der, der, der ligesom spiller med øh, på den ene og den anden måde, så, så bliver vi jo nødt til at og det er jo det, der er det forbandede, så, så, så det er det det, der bliver bestemmende for øh, hvad skal vi sige øh, alle øh, projekterne. Så er det den måde, vi kører det på, og så går der, øh, så går der ja, planlægning i den, og så går der politik i den, osv. Men jeg tror, at øh, hvis vi kunne komme hen, nu sagde Hans Bo før, at, at, at øh, hvis vi kunne få det ud af den her øh, morgendag, at man ligesom på en eller anden måde finder ud, hvordan bliver, laver vi den der transparent mellem myndigheder og developer. <tryk> så tror jeg, at om man kunne få det ud, at, at developerne også er opmærksomme på netop de der omgivelser. Mm. Altså, jeg har nær sagt, hvornår bliver byrummene lige så attraktive for ejendomsmælderen at sælge som samtalekøkkenet. Mm. Fordi jeg tror faktisk, det er, det er lige så betydningsfuldt, det kan man jo også se i de reaktioner på blandt byprisen, at, at, at de mennesker, der bor ude øh, i, i, på Grønhavn- og Valby, øh, de, de hylder meget de omgivelser, der er osv. osv. Så jeg tror, at i det øjeblik, man kunne komme derhen, så er det alligevel for at svare på dit spørgsmål, så er det alligevel øh, myndigheden, der på en eller anden måde skal kunne trække i den der snor. jeg tror, der er nogen, der har kaldt det bermuda trikanten mellem developer, arkitekt og myndighed. Ja. og der er det en eller anden måde kommunen, der bliver nødt til at sørge for, at det her, det ikke kører i grøften. Ja. Og nogle gange går det lemt, og så har man en god dialog. Andre gange, der skal der altså nogle større muskler til, og nogle, så må man som embedsmand tage den op i udvalget og få kan man ikke sige, Peter, politikeren til at få at skræk. Det Kun af kommunerne, Altså det er dem, det hele hviler på kommunerne. Det er dem, der har ansvaret for, at det bliver godt. Sagt en lille smule karikeret. Fordi developerne, ja, jeg kan sikre, at det fremkalder en lille reaktion derovre, Men, øh, men de kan jo have alle mulige interesser. Nogle er gode og, og så videre. Og ikke alle er lige gode. Øh, de bygger, men de bygger jo for at tjene penge. Og nogen vil også mere end det. Øh, og arkitekterne, de har sikkert også en masse gode tanker og en faglighed. Men det er jo kun kommunerne, der er i stand til at stille krav og styre de er dem, der sidder for boringen. Jo jo, men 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 du, kan, du du kan så ikke forlove dig, altså, du du, du, kan, du marked, kan ikke man kigge ind i du kan men ikke de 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 kigge ind de i dem, fremtiden med bæredygtighed og så videre uden at du øh, og, og og god livskvalitet og alt det her uden at du øh, åbner op på det her på en anden måde. Altså at du har en, en dialog og jeg tror, det er derfor, jeg bruger den der one-liner, jeg har forsøgt at, jeg ved ikke, hvor intelligent den er, men altså de byrum og sammenligne dem med, med, med samtalekøkkenet, for er der noget, developerne, eller hvad hedder det, ejendomsmalerne kan, så er det jo at vise de der øh, lejligheder intern, indvendigt, ja. og, og, og køkkenerne og alt det der, ikke? Men, det kunne... men hvis de kan det andet, så er det jo også interesse for developerne at gøre det her ordentligt. Ja. Både arkitekturen, men i høj grad øh, byrummene i høj grad omgivelserne. Og derfor bliver vi nødt til at have det der, vi bliver nødt til at kigge ind, og det kan også være, at planloven bliver nødt til at blive rystet lidt øh, og, og, og ændret på nogle. Fordi i masser af kommuner, i hvert fald der, hvor jeg har været, der har vi jo lavet nogle frivillige planer, nogle frivillige mellemplaner, for at imødekomme den der visionsstrategi. Og den har vi jo lavet. I stærk dialog med blandt andet developer eller pensionskasser, som i øvrigt parentes bemærker, har været nogle af de vanskeligste at få til at bygge ordentligt. Mm -hmm. øh, men, men, det er en men, men det er en god pointe. Men, men, men vi bliver nødt til at have den der dialog og transparens, som, som vi nu sidder og snakker Dialog og transparens om. og områderne udenom, det skal vi også lige ved, hvordan vi ja. kan øh, få stillet flere krav til at få skabt nogle gode nogen. Og så inden, han du lige reagerer på det her med kommunerne er så meget vigtige ansvar, øh, så får du lige et bonusspørgsmål, som du også skal have med, og det er så om <laughs> kommunerne har de så kompetencerne, viden og evnerne til at styre og forhandle med så nogen øh, som dig? Værsgo, Hans Bo. Nu kan du bare reagere på det hele. Åh, oh, ja. Det er det, jeg siger. Altså, på en eller anden måde, så er nogen bliver jo... Nogen synes, jeg er en idiot, når jeg siger noget, og nogen synes, det er modsat. Og det er færdigt, for jeg siger skulle det, jeg mener alligevel. Hvad hedder det? jamen, rigtig mange kommuner har kompetencerne til det, og rigtig mange har det ikke. I min optik er der. Vi har en planudfordring i Danmark, og den har jeg sagt før. Jeg synes, vores planenheder er for små. Jeg synes simpelthen, fordi vi får nogle områder, hvor det ikke er interessant at arbejde, for der er for lidt udvikling og plan i det, og når så kommer en udvikling, undskyld jeg siger det, så falder man på halen for det, der kommer, og så får man bygget et eller andet, som der skriger til himlen bagefter. Og det er, og det er en udfordring, synes jeg, og jeg synes også, at vi glemmer lidt, at. Og lige, jeg skal nok gøre det hurtigt. Øh, lidt hurtigt. Øh, hvad her det? Jeg plejer at sige, når folk kommer ud og besøger mig ud i Valby, velkommen til min by, og det er lidt for sjov, ikke? Fordi vi er en del af Valby, og vi er en del af København, men vi er også en del af Storkøbenhavn. Og jeg synes, og vi er selvfølgelig en del af Danmark, så kan man blive ved, men, men, jeg synes, vi glemmer lidt en gang imellem her, at hver gang vi har noget, vi er en del af noget andet. Og så skal man lige vurdere, og det skal man planmyndighed, så skal man planlovsmæssigt sige, hvilke cirkelslag er det, vi slår her? For er cirkelslaget, er det kun lige rundt omkring de nærmeste 20 km, eller skal vi 100 kilometer væk? Jeg mener, at der mangler en samtænkning af vores byudviklinger i vores regioner, hvis vi arbejder med. Og hvis vi har det, og får større enhed af så får vi også kompetencerne ind. Og så kommer vi en lille smule væk fra det politiske involvering, den lokalpolitiske involvering i planlægningen, for det er en bagside af alt det her. Det er, at der lige pludselig er en opinion i en, i en kommune, som bliver enige om, nu vil, nu vil vi det her, og så påvirker de politikerne. Og så det, det er jo ikke sikkert det er til det bedste. Der må godt engang mellem mere nogle fagfolk, der har en anden holdning til, hvordan er de, hvis jeg det, vi ser det i større perspektiv. Så til det spørgsmål. Jeg synes, det er et spørgsmål om, at vi har nogle rådgivere, også på vores side, som også kan noget. Lad os tage en kvalificeret dialog mellem Peter og at de medarbejdere, der handler om, sammen med sig, og vores rådgiver, og også den der trekant, du nævnte før. Så ikke det bliver en men det bliver en åben trekant om, hvad er det, vi arbejder med her. Øh, fordi der er en årsag til, at arkitekten kommer med sit input. Det er jo ikke bare fordi, at, at nogen vil skabe eftermæler, men, men de fleste har i hvert fald et eller andet budskab med det... Og, og, det synes jeg, man skal huske, når man bare lige skyder det ned, eller accepterer det. Mm. Men du er simpelthen en fan, det lyder som armslængt efter, spørger du, regional planlægning og stærkere øh, kræfter. Og det kan jo godt være en lille smule overraskende at høre øh, en developer sige, at du vil faktisk gerne have mere modspil, kan det jo blive så, eller mere kompetent? Øh, jeg mere faglige modspil. For man Jamen. kan jo godt, med mine fordomme, ja. kunne jeg godt forestille mig, at sådan nogle... Øh, det er vel for typer drømmer om en svag kommune, øh, uden særlig mange kræfter, så du bare kunne bulle og stede ja, ja. og trumfe dem. Men det kunne jeg også sagtens gøre, og det kunne da være ret fedt. Øh, og så kunne jeg da også øh, bare bo i London, og så kunne jeg da bare øh, have et hus i Monaco og sådan noget. Det har jeg selvfølgelig ikke. Jeg bor bare i Roskilde. Øh, og det er fordi, jeg vil gerne gå rundt i det her. Men du har ret. Men, men jeg tror bare, at vi bliver nødt til at sortere i det der. Hvad hedder det? Nu til øh, tiden flyver jo, og det vidste jeg også godt, den ville gøre. Men nu kommer vi til øh, dagens spørgsmål, fordi... Øh, Hvad var de andre så? det, jamen, det, var, optagt. <laughs> okay. det var optagt. Det var optagt, det her. Nej, okay. det, det var jo et god relevant baggrund, fordi delkonfirmationerne er jo, at øh, dem, der bygger, de tager store risici. Det kan være farligt, det er ikke alt, der kommer igennem, men der er også nogen, der tjener gode penge. Og, øh, og, øh, og I har nogle værktøjer, men det er også svært for jer, og stille krav nogle gange er svært at fornemme hvad er det man kan og, og der er også noget med at det gode nok værktøjer i har med lokalplanen er det en god måde ligesom at kontraktligt gøre byudvikling med, med de der redskaber i har så det der vi er og nu til om vi skal stille flere krav og hvad der sker hvis vi gør det fordi man kan jo sige hans bog øh, når øh, altså dem der lytter med på podcast de kan ikke se din ansigtsudtryk øh, når man nu bygger og lave omdannelse og måske øge en bebyggelsesprocent, så kan man jo sige lidt, jeg karikerer, så kommer jeg ind med nuancer, så forærer vi jo som samfund formuer væk til dem, der bygger. Altså en, en, man sælger jo en kvadratmeter ejendom, boligejendom her i København, for 50.000 kroner. Altså bordpladen her på de her café vil jo koste næsten 50.000 kroner at stå på, ikke? Og det må der jo dele med mange af i de store byggerier. Ej, man må tjene mange penge, at nok nogen der sidder og tænker. Og så er der risikoer der, det har vi rigtig også været op på. Men der kan jo tjene så mange penge. Og, og, det er jo en foræring fra samfundet, når man giver lov. Og vi skal altså se på det og være i det osv. Øh, kunne man ikke godt øh, bede om at få mere tilbage? Og få mere tilbage, det kan være mange ting. Det kan både være, for nu tager jeg alle spørgsmålene i et. Det kan både være den omgivende infrastruktur og de udgifter, vi i fællesskabet har, når der skal øh, veje til, når der skal røre til osv., mange røger betaler i selv for. Men det kan også være udeområderne, som vi har snakket noget om, og som er nogle gange vigtigere end selve boligerne, kunne man forestille sig, at dem, der bygger og får en fortjeneste, i virkeligheden skulle stå for det, der er mellem husene. Det kunne også være, at man bare skulle stille krav til selve arkitekturen og få noget, der var virkelig fedt, når nu, når nu vi alle sammen skal kigge på det. Hvad tænker du om det, Hans Bo? Det er et stort spørgsmål. Jeg, ved, det er, jeg, vil ja. bare sige, at vi, jeg tror, at vi har været sit politisk ståsted. Øh, fordi jeg tror ikke, øh, jeg vil bare lige sige, at der er ikke nogen, der får noget for ærende i den her verden. Øh, og samfundet giver ikke noget, uden at få noget igen. Øh, for det er alt sammen samfundet skabt, og vi er alle sammen med til at bidrage. Og hvis ikke der er nogen af os, der tjener penge, så bliver der altså ingen udvikling. Så kommer ingen økonomi i kassen, og så videre. Det vil, altså, der er jo ingen skattekroner ind. Så øh, lad nu være med den der. Altså, øh, det tør jeg godt sige, fordi øh, ellers så hænger sammen. Det andet samfund er prøvet, det fungerer ikke. Øh, men, når det så er sagt, der er, der er noget grundlæggende infrastruktur i vores land, som skal fungere. Hvor jeg vil sige, det må det være stat og kommuner, der ligger det. Det kan være vores veje, og det er vores øh, cykelstier, og vores belysninger og, infra og infrastruktur under jorden. Når vi så kommer ind i et område, jamen så er jeg enig i, og det var lidt, du var inde på, det der liv mellem husene. Jeg er jo enig i, at det er jo den oplevelse, for det er jo ens for alle borgere, uanset om man bor i området eller ej. Og der er jeg sådan set med på at vi indgår en aftale, og der kan jeg godt indgå en forpligtende aftale. Jeg synes, jeg har ikke noget problem i at indgå en såkaldt udbygningsaftale med en kommune om, at vi skal levere et eller andet. Det synes jeg er fornuftigt, at det, det krav har vi. Fordi eksempelvis ude i Valby, der fik vi det krav, at, eller der blev vi enige om, at vi skulle lave en park, og til gengæld så fik vi lov til at gøre gårdene mindre, og så ville vi lave det om på dem efterfølgende, som blev større, men det er en anden diskussion. Men vi fik lov at gøre mindre, for at vi skulle skabe det centrale byrum. Der har jeg helt med på, at jeg skrev under på en aftale med Københavns Kommune om, at der var nogle krav til den og nogle økonomiske krav til det. Det kan jeg forstå. Det er jeg fuld respekt for, at jeg gør det. At jeg så også på et tidspunkt skulle skrive under på, at jeg skulle lave en svingbane op på en cykelsti op på Retortvej, det synes jeg var noget bras, fordi det er noget fisk. Det skal de selv have gjort. Det var fordi den, det, var, det var bare det, de fik puttet med en. Og så er det en gang imellem os, men, men det det nu ligge. Men det andet, det har jeg stor respekt for at vi gør, så ledes det sammen. Så det skal være gensidigt forpligtende aftale, og den eneste værktøj, kommunen har der, det er, at vi skriver på en aftale, for det er en privat aftale, eller en aftale mellem to parter, hvor vi anmoder kommunen om. Det der er det mest tossede, det der, synes jeg. Prøv lige sige, hvad, hvad, hvad en udbygningsaftale er. Jamen, udbygningsaftale, det er, at vi forpligter os til at levere en bestemt type øh, øh byrå med infrastruktur til kommunen. I Som de ellers ville have stået for. Ja, Ja, Og men, det er men, helt frivilligt, det er noget... Ja, du... det, det, det var det, jeg ville sige. Det der er det tåbelige det her, det er, at kommunen må ikke bede os om at gøre det. Vi skal tilbyde at gøre det i forbindelse med, at vi får en lokalplan. Og det er noget crap. Altså, øh, det er fuldstændig åndssvagt. Selvfølgelig skal vi da øh, kunne indgå en aftale, gensidigt og sige, det, det skal I, så giver vi det. Det her med, at jeg skal anmode om, altså, øh, i det lukkede rum, hvor ingen refererer fra, jeg er da sikker på, at øh, min øh, lokalplan havde taget længere tid, hvis ikke jeg havde øh, øh, skrevet, at øh, jeg gerne ville indgå sådan en øh, udbygningsaftale. Sådan er livet jo. Mm. Men du gad egentlig godt, at de bare kunne sige det lige ud, at det kunne være... Øh, altså, det ikke er det her frivillighedsaspekt omkring det. Det vil jeg, fordi når vi så kommer tilbage til det, så kan jeg jo igen, på det, vi startede med transparensen, så sige, jamen hvis de kommer og siger, prøv at du skal lave en park, den skal koste... I det tilfælde var der sat 22 millioner af, så vidt jeg husker. Øh, okay, det kunne godt hænge sammen med den volumen vi havde. Hvis du nu har sagt, at den kostede 100 millioner, så må jeg så prøve at... I do it. Det kan jeg simpelthen ikke lade sig gøre. Og så havde vi en dialog om det. Øh, øh, fordi nu bliver det sådan lidt... Hvor bliver beløbet fra? Bliver det sat sådan der? Det, altså, hvad, altså, og, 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 hvem kan gå ind? Da det ikke, da den ikke er, er, kravs, men nærmest frivillig, jamen, jamen, er der så transparens i det? Altså igen, og det er borgerne, vi har på en anden side, så jeg mener faktisk, at det er, det er jo væsentligt, at vi kan gøre det. Mm. Du kan også noget til udbygningsaftale, uden at vi skal dykke ned i det. Mm -hmm. hvis, vil du, synes du, det er en god idé, hvis de, at der ikke var det her frivillighedsprincip? At man bare kunne sige, I får lov til at bygge noget her, det har nogle udgifter, eller det har nogle omkostninger for os i kommunen, nogle, måske nogle omkostninger, som vi ikke har budget til eller budgetteret med. I får lov, hvis I selv øh, bygger infrastrukturen dertil. Øh, altså, vil ikke være... Hvad har du en tanke om, ja, om, om man kan godt ja, men på Jeg den tror, anden det, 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 det er lidt mere kompliceret end som så... Øh, og, og, og der er jo ikke nogen tvivl om, det har jeg jo oplevet ved, ved Gud, at, at øh, den paragraf, der er i planloven der, den er, den er som Hans Bor også siger, den er, den er sådan set umulig at håndtere øh, på den ene eller den anden måde. Der er jo ingen planlægger med respekt for sig selv i Danmark, der, der næsten tør gå ind i den mere, øh, efter det, øh, jeg i hvert fald oplevet i Aalborg. Men sådan er det jo. Men det er jo også derfor, at jeg egentlig tror at man skulle ryste posen og komme hen i en og jeg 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 synes ordet transparens og det at, at få en, en en større dialog mellem myndigheder og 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 og, og developer om hvor, hvordan pokker skal det her stort lille øh, omfangsrigt eller ikke omfangsrig skrues sammen lad os få den, øh, lad os få den dialog på en eller anden måde, så må nogen sidde og kloge sig på, hvordan det eventuelt, hvordan det eventuelt, hvad hedder det, kan juridisk hænge sammen og skrue sammen på den ene eller den anden måde. Men jeg tror at, at jeg tror at, at, at der bliver i hvert fald nødt til at blive tænkt nogle nye tanker omkring det der i forhold til det vi har oplevet de sidste 10-12 år det, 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 det er jo ikke man kan bare sige der, den måde at redskaber man er skruet sammen på nu det har sgu ikke skabt nogle gode byer altså vi kan bare tage en tur længere ud af, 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 af vejen her og så videre og vi kan også og tage hvad til Aalborg og se nogle sydholm, lidt for tætte på? ja inde bag ved fisketorvet og så videre ja. jeg, synes, jeg synes der er nogle af de ting det er sgu ikke det er ikke jeg kan godt forstå der er en reaktion, og borgerne reagerer øh, på de der ting. Og så er jeg hen til byggeriet. Og tænker du her på kvaliteten af byggeriet, eller tænker du på udbygningsaftaler her? Nej, jeg tænker på kvaliteten af byggeriet, ja. og kvaliteten af det, det er efterladt. Ja. Nej, det andet det er en technicality. Og det er der, hvor jeg opfordrer til, at det måske kunne klares på en anden måde. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg har ikke, men det den der transparens, hvor man ligesom siger, at det her, det er vi det vi er klar over, det her det giver på, på sigt en god indtjening for developeren og så videre, jamen så må, jeg tror vi er henne ved noget af det, du var inde på, Hans Boer, at sige, der er nogle grundlæggende infrastrukturting rundt omkring, nu siger vi bare, rundt omkring et kvarter, men det der så foregår i, det må developeren tage sig af, øh, i en dialog med kommunen om kvaliteten af det, og kvaliteten i forhold til de borgere, som kommunen har ansvaret for, flytter ind i noget ordentligt. Mm. Yeah. Øh, så, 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 så det tror jeg, at man på en eller anden måde skulle prøve at nå hen til. Øh, og så skal vi øh, man i kommunerne have øh, nogle, nogle medarbejdere, der kan tage den dialog på en eller anden måde. Yeah. Men, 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 men det, det der jo også i kommunerne er et problem, kommer jeg til at tænke på, når Hans Bo siger som så det er, at jeg har i hvert fald oplevet nogle gange, hvor det jeg synes, det var oplagt, at typer som hans brug, de beholdt den der interne vej. Men så står de jo i vores øh, kære venner op i Vejer. Det var fordi, de boede på tredje sal, jeg boede i stuen. Men så står de der øh, og siger konservativt, jamen den skal vi beholde, fordi vejsystemet, det tager vi os af. Mm. Ne, hvorfor det? Hvorfor det? Ja, altså jeg var ude i, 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 på Grøntorvet bare for at lige i går, bare for at lige at være, være tjek på, hvad det er, hans bo, han bygger osv. Der går jo folk rundt, og der står Grøntorvet på skraldespandene osv. Jeg kan huske, for mange år siden var jeg, var jeg med i, i, New York, hvor, hvor man også på samme måde havde nogen, hvor der stod en eller anden bydelsnavn på ryggen af de her øh, folk, der gik rundt og ordnede, og det var helt tydeligt privat. Why not? Men der er altså en konservatisme i kommunerne, som gør, at, at øh, jeg tror, det, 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 det må man jo så aftale. Det kan også være, at det er sådan, at hans bo øh, bygger parken, eller, og så overlader den til kommunen. Det har vi gjort nogle gange i, i Aalborg, og så, og så drifter de den, og varetager snerydning og sådan noget bagefter. Der er mange modeller på det der. Der er forskellige modeller, man kan gøre ting på, og det kan vi måske dykke ned i. Men nu siger jeg bare lige, at hvis der er spørgsmål, så må man gerne byde ind, for ellers så fortsætter vi bare heroppe. Men der er et spørgsmål her fra Forreste Række. Må jeg det... inden, inden du får spørgsmål, må jeg bare ja, sige, jo, vi skal lige. også passe på, at det ikke bliver et politisk selvbrug. Sig mere. Nej, nej, men nu skal vi spørgsmål, af bare, fordi ja. hvis vi åbner op for den der, så er det et politisk, og derfor er planen, derfor skal vi skal diskutere, hvor planen ligger henne, er altså det til politikerne. For hvis politikerne ikke kan få sin finansiering til at hænge sammen, eller sit budget, så kan de jo bare sige, så kan vi private udføre nogle af deres opgaver. Sådan hænger det ikke sammen. Ja, den håber jeg, at vi kommer tilbage til. Men nu er no, spørgsmål. Det er mere en kommentar end et spørgsmål, og det er til Hans Bo. Fordi du sagde, at noget af det, der kunne forsinke byggeri, det var borgerdialog. Og så vil jeg, når nu overskriften hedder, skal byudvikling give mere tilbage til byen, så vil jeg sige, at jeg synes, borgerdialog er god. Og så vil jeg tage noget fra Frederiksberg på Kong Geosvej, hvor man havde tegnet noget kæmpe byggeri. Og det vil betyde, at man tog øh, lys og sol, og jeg ved ikke, hvad for nabovejen. Og der gik der altså virkelig ged i alle de omkringboende, så de øh, skrev på hørt og gjorde alt, hvad de kunne for at få det byggeri øh, lavet på en anden måde. Og det er klart, det forsinkede det jo for øh, developeren, for han var nødt til at lave en fuldstændig ny tegning. Og jeg vil bare sige, at jeg synes, det er godt, der er noget, der hedder borgerdialog, og så må det gerne i mit hoved forsinke byggeriet. Den skal du have lov til at svare på. Jamen, prøv at høre. Jeg er, jo, jeg, er jo, jeg er jo enig med dig i, at vi skal have en borgerdialog, fordi vi bor alle sammen i samfundet. Det er enig med dig i. Det, jeg prøver, det, jeg prøver at sige, når man bliver jeg spurgt, jeg siger, det er netop det, der kan forsinke nogle ting, hvis det er, jeg vil godt spole den lidt anderledes om at sige, jeg synes, det er utrolig underligt, at når der hver fjerde år bliver der lavet en ny kommunplan i vores kommuner, hvor man egentlig lægger retningslinjerne for de områder, vi bygger i, at der så ikke er mere borgerdialog om den. Fordi det er der, jeg mener, at vi skal have en borgerdialog. Således at når jeg kommer til et område, så har jeg et billede af, hvad jeg må. Så er det klart, så kommer der nogle nuancer i det. Man kan ikke detaljere alt. Men, men det med volumler blandt andet, det er jeg helt enig med dig i. Jeg vil også blive fuldstændig stjernetosset, hvis det var hjemme med mig, at der pludselig kom en femetages bygning lige foran mit hus. Altså, og det er helt enig med dig i. Men, men det kan man jo regulere fra starten, og det er der, vi skal have dialogerne, for selvfølgelig skal vi have borgerdialogerne, og vi kan alle sammen blive klogere, og vi kan blive sindssygt meget klogere at lytte på borgerne. Ja, jeg er fuldstændig enig også, at borgerdialogen er, er det gode. Der, hvor det går galt, det er, at, at sådan som det klassisk foregår i kommunerne, det er, at der kommer et projekt ind, så sidder forvaltningen meget længe og diskuterer med developerne om det. Det bliver måske forelagt politikerne, og så bliver det i lokalplanens offentlighedsfase sendt ud til borgerne. Så er der gået måske to år med en dialog mellem developer og kommunemyndighed, og så skal borgerne have lov. Derfor, om det lige er oppe på kommuneplanniveau, det er ganske svært at få borgerne til at interessere sig for den store vision for kommunen. Der må man ligesom sige, at der er et repræsentativt demokrati, hvor byrådet de tager sig af de ting. Nej, vi skal ned og have en anden måde at have den der borgerdialog omkring projekterne på. Enten det er lokalplanen eller det er egentlig i for eksempel at selve projektet, når vi ser det lige inden byggesagsbehandlingen. Det er dernede den skal. Men, men det vanskelige det er, at der er gået to år siger jeg bare sådan, hvor, hvor, hvor developer og myndighed har siddet og snakket. Og det er noget, det, det dur ikke. Det, det, det må kunne gøres på bedre på en anden måde. Men derefter er det jo rigtigt. at Så har vi jo set nogle gode eksempler på, at det, det, det har ændret projekter. Der er endnu et spørgsmål. Jeg hedder Jan Manfeldt. Det, det er i forbindelse med det her med, med, med borgerdialog og kommuneplan. Fordi når vi snakker kommuneplan, så sker der jo ofte det, at man, man kan have en ganske fornuftig kommuneplan. Og når man så ser lokalplanerne, så, så er det mest brugte ord, det lokalplan tillæg. Og det betyder, at man ændrer Kommunenplanen lige i det område. Og det er tilfældigvis lige det område, men det gælder altså tilfældigvis lige det område for stort set samtlige områder. Hvad er kommuneplanen egentlig værd så? Ja, du mener kommuneplan tillæg og ikke lokalplan tillæg. Ja, ja men klar, det er jeg helt ja. med på. Og, jeg, og jeg, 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 jeg tror, ja, altså det er også et af de steder, hvor jeg synes, øh, jeg i hvert fald synes, at man skal på en eller anden måde øh, have ændret. Altså det er jo, nu sagde du mig 50 år. Det er lige så gammelt lære planloven jo, på en eller anden måde. Og hvor meget... Jeg tror, de vejledninger, man sidder med i dag, det er, apropos planstyrelsen, det er nogen, som er udarbejdet på det tidspunkt til et, et, et vækstsamfund på en eller anden måde. Men, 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 men hvordan, hvordan hvordan laver man det i dag? Der trænger altså til at blive gjort. Jeg mener måske, man i højere grad skulle have en visionsstrategidiskussion, som ikke gik så dybt ned i rammerne, men gav en... Lad mig tage et eksempel. Jeg var med til at lave den bydel nord for fjorden, der hedder Stisborg. Vi lavede et parallelopdrag. Derefter lavede vi en strategi, en udviklingsplan, som vi kørte i, udvalg i byrådet som beskrev, at her ville vi gerne have en teglstensby. Nu siger jeg det meget sådan råt og så videre. Og den må have en gennemsnitshøjde på de der fem etager eller sådan noget. Så det var lidt brokvartererne, der blev punktum. så har vi det at gå efter. Så lavede vi en rammelokalplan. Rammelokalplanen, altså udviklingsplanen, gav jo et kommuneplan. Nu var det her et bar-mark-projekt, så derfor blev der nødt til at være et kommunplan der. Men det var, det var skræddersyet til parallelopdragets resultater, som altså, vi havde en stor offentlighed omkring. Stor åbenhed med borgerne inddraget, øh, udstillinger osv. Men så lavede vi en rammelokalplan, som ikke var byggeretsgivende. Men hver eneste projekt, der så kommer, skal udsættes for en byggeretsgivende lokalplan. Det gjorde vi på det tidspunkt, hvor planloven gav mulighed for, at man kunne have en 14-dages høring. Fordi developerne, hvis de skal ud øh, både med en rammelokalplan med 8 ugers høring og en byggeretsgivende lokalplan med 8 ugers høring, så så, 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 er det sindrægtigt eller sådan noget. Men de der 14 dage eller 3 uger inden for lovens rammer, der man, hvor man kunne sige, her er projektet, det er sådan, det er sådan I får det. Den, den, den synes jeg, der er et eller andet, som man måske kunne jeg ved, der er mange andre kommuner, der gør det her også. Altså, at man kunne gøre det, kunne bruge det i en revision af planloven på en eller anden måde, så man kom ind øh, og ikke hele tiden havde det der. Fordi det er jo forbandet som, som myndighed at sidde... Du har fuldstændig ret. Hvorfor laver I et kommuneplan -tillæg? I har lige lavet en kommuneplanrevision. Jamen, det er fordi tingene er for detaljerede i den der kommuneplan. Lad os nu få det på et eller andet tidspunkt, når vi ser projekterne. Men lad os få en overordnet retningslinje, vision, strategi. Hvad er det for en bydel, du laver her i grove træk. Men vi skal have mulighed for at diskutere det her nede med borgerne, når vi ser projektet. Men det må være kommunernes store dilemma, det her med at lave nogle planer, nogle grundlæggende planer, som man kan forholde sig til, men så i en verden, som ændrer sig meget hurtigt, og man har behov for agilitet. Men, den der, men kommunerne er jo træ, fordi der er øh, procedurer, der er ensartethed, der er lighed for alle. Og prisen for det, det er, at det går lidt langsomt, og når man så prøver at ændre og være pragmatisk omkring det, så det som, at så tilpasser man bare efter. Jo, jo, men det er, jeg siger bare, at det er redskaberne, der måske ja. skulle moderniseres ja. øh, på en eller anden måde her, fordi verden ændrer sig jo, ja. og den er ikke som for 50 år siden, Nej. da ja. planloven blev lavet. Ja. Nu, nu er det lidt firkantet sagt, ja. men det er et eller andet i den retning, jeg tror, øh, og nu har jeg sagt det der med mellemplaner før, og det er jo den der udviklingsstrategi, udviklingsplan for det jeg nævner, den bydel, der hedder Stisborg nord for, for fjorden. Men, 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 vi har indrettet det på vores egen måde, på en sådan måde, at vi kan tage en dialog, som ikke er i modstrid med den kommuneplan for Stisborg, men den, er, den, bliver, den, bliver, først for alvor udformet nede i den byggeretsgivende lokalplan. Men kan man egentlig ikke sige, jeg ved, der er spørgsmål mere mm. men kan man egentlig ikke sige lige til det her, at kommunerne har de samme værktøjer og redskaber. Men der er stor forskel på, hvordan man administrerer, bruger dem, styrer dem, for der er faktisk rigtig mange muligheder. Man kan også være meget grundig med sine lokalplaner, man kan være mere afslappet, man kan have meget dialog. Handler det egentlig i bund og grund ikke om, Øh, kommunale planlæggers kreativitet og evne til at bruge det, de har? Jo, det gør det. Øh, men det handler jo også om det, som Hans Bo var inde på før med, med regionperspektivet. Øh, det er klart, at, at, at der, er, øh, der er kommuner, som ikke har den øh, faglighed og ikke har råd til at have den stab, som skal til. Om det så kan gøres ved, at man slår sig sammen, det tror jeg er blevet tænkt mange gange, øh, men kommuner de har det skidesvært med at arbejde sammen på tværs af kommunegrænser. Det kan de ikke, simpelthen. Og om der, og jeg er jo om nogen, jeg sad og var, var med til øh, kommunalreformen i 2007, vi forsøgte at få noget planlægning ind, Det var der så nogle. Minister, der ikke ville have nogen regering, der overhovedet ikke ville have. Så vi har ikke den der regionale øh, enhed i dag, som måske på en eller anden måde, som han Bo, han prøver at at, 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 at gøre det, kunne, kunne samle nogle kommuner om kvalitet i det her på en eller anden måde. Og vi har ikke engang snakket om politikernes rolle i det her nu. Det må vi se, om vi når, fordi nu er der et spørgsmål fra min kollega, som også sidder her på scenen nogle gange. Det er helt vildt svært, og jo, når man er vant til at sidde deroppe og stille alle spørgsmål, men Hans Bo, jeg ja. Jeg hæfter mig med det her, du snakker om debatten og måske også modstanden mod at bygge. Jeg tænker, at Amagerfældet er sådan en god case, vi de fleste af os kender. Er det noget, du ser primært i København, eller er det noget, du ser i hele landet? Og kunne den her modstand, altså debatten og den måde, lokalpolitikerne bliver påvirket på, kunne det afholde dig fra at bygge for eksempel i København? Jamen, du startede jo med at sige, at jeg, har jo sådan en, jeg stiller jo gerne op og får øretæver, så det, det gør jeg også der. Nej, det kan det ikke, men, men du rører ved noget andet, som jeg synes er ekstremt interessant, og noget, som vi har været, haft for lidt fokus på i det her, det er jo, at byudvikling og byggeri, det påvirker os alle sammen. Hvordan sikrer vi, at vi får en... en ordentligt, også igen, du bruger transparent dialog om det her. Fordi hvis vi nu lige prøver at dvæle lidt ved historien, nu kom du 50 år tilbage, og det er så mange år, har jeg slet ikke været i branchen, men vi har der været nogle år. Typisk er det jo, nu nævnte du det med Frederiksberg, det er typisk en lille gruppe, der møder op, når der er et borgermøde eller en dialog, en offentlig debat omkring, øh, hvad hedder det, øh, et projekt, og kommer ind og tager dialogen. Og så er der en kæmpe stor gruppe, som ikke deltager i det, og som så på det, de fine sociale medier, vi har fået nu danner sig et billede af det, uden at have indsigt i det. Og, det. og det vil jeg godt lige sige, det mener jeg sgu. Der er rigtig mange, der ytrer sig om noget, de ikke aner en skid om, og det, det er jo den måde, vi lever på i dag, og det er fair nok, måske. Men, men, men hvad hedder det? Hvis det påvirker en politisk beslutning, så synes jeg, vi har et problem. Så har vi også et demokratisk problem. Fordi hvis det, hvis det er en opinion, som ikke har baggrund i fakta, hvis de begynder at præge en udvikling, jamen så, dem, så, så står det i vejen for fakta. Øh, og det mener jeg er forkert, og det mener jeg også det betyder, for det er et større perspektiv for, hvordan vi, vi kommer ind i det der. Så du har fat i noget her, hvordan, og det, det er en anden, jeg ved ikke, hvordan vi skal løse det, men vi skal i hvert fald sikre, at vi får en meget mere kvalificeret borgerdialog omkring vores ting, eller vores byudvikling. Og det tror jeg kræver, at, at vi får fokus på vores kommunplanlægning og vores rent byudviklingsplaner og så videre, således at vi ikke pludselig øh, finder ud af, at nu finder vi en eller anden frø, vi sætter ud et eller andet sted, og så skal den gøre, at vi aldrig kommer til at bygge på det pågældende sted, og så skal jeg ikke forholde mig til det konkrete. Jeg vil bare sige, vil du udvikling eller vil du afvikling? Det er det, der er om. Jeg, jeg vil sige det på den lidt i forhold til redskabet, at, at der jeg kom til Aalborg i 2010, og mine medarbejdere, de sagde, at nu skal vi lave den store revision af kommuneplanen, fordi vi har lige haft kommunalreformen i 2007, det gider vi ikke, sagde øh, nu, nu er vi også i en lukket cirkel her. ikke altså, De kan jo ikke fyre mig to gange, men altså, <laughs> det, det gider vi ikke. Og den blev først lavet i 2023. Eller 2021. Undskyld, 2021. Nej, vi, vi fokuserer på en planstrategi. Kender dig og, og Bjarne jo godt. Vi fokuserer på en planstrategi, der siger, hvad vil kommunen? Og så tager vi den nedbrudt. Det er jo klart, at i så stor en kommune som Aalborg, der, der, der er der, jeg tror, der var 12 små vækstcentre, eller vækstbyer, landsbyer, eller større landsbyer. Men så tog vi de der borgerdialoger med caféborger, hvor vi, hvad, var, hvad var det særlige emne i den by? Mm. Og så tog den der diskussion, det forpligtede mm. til senere at revidere den der kommuneplan. Ja. Men, men, men undervejs der kørte vi i de projekter, der nu måtte være nødvendige. Og så blev vi nødt til nok at lave nogle kommuneplantillæg en gang imellem, når vi gør det på den der måde. Ikke? Fordi det, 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 så ville den jo være uoverensstemmelse med de pdf'er, der var bak sammen fra syv kommuner til en stor kommune. Men sagen er, hvorfor bruge allerhelvedes mange ressourcer på en revision af den kommuneplan, mens verden kører forbi? Og det, det er et problem for planloven, det er et problem for redskaberne. Der må man gøre noget bedre. Men man kan sige, at nu, vi har jo været forbi, øh, vi har været forbi redskaber forretningsmodeller, og forretningsmodeller en lille smule om øh, forhandling. Øh, og vi har været lidt inde på borgernes rolle. Hvad med politikerne? Øh, fordi det er jo også en væsentlig del af det her. De bliver jo præget af de her borgere, som du nævner der. Og sociale medier gør, at man meget hurtigt kan mobilisere sig og ændre en holdning osv. Æh, er man sådan politisk øh, god nok til at få det ud af den by, man har? Jeg kommer fandme ind på, hvor du er i landet. Ja, jeg ved også godt, det var et stort altså, firkantet spørgsmål. Men, men, men jeg tror bare, man må sige, øh, visionen, det jeg prøver at tale for, det er, at kære politikere, sæt den der øh, udviklingsplan og den strategi og den plan der, lidt firkantet sagt overlade resten til en forhandling mellem for, øh, medarbejdere, altså forvaltningerne og developerne på en eller anden måde. Altså tag hele den der diskussion. Det værste, der kan ske, det er jo når politikerne og det udvalget, og det oplevede jeg at løbende, men havde en rådmand, der holdt fast i, at vi skal ikke sagsbehandle i, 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 i udvalget. Men, fordi det er det værste, der kan ske, det er når det, det kommer sådan, at, at det lige før hver byggesag skal op på, på, på dagsordenen. Ja? Ja. Så kan man det have de der byggeretsgivende lokalplaner, som jeg omtalte før, hvor man så diskuterer inden for rammerne af volumen. Er det her den rigtige arkitektur? Er det den, som I havde drømt om? Vil jeg lige hans bo? Fordi nu, kan jeg, nu får jeg travlt. Vil jeg lige hans bo? Øh, ja, men bare lige, gå ud, det er den der bare at sige, som developer, der bruger vi kun politikerne, når vi ikke får vores vilje at forvandle dem. Det var godt at ens en pakke. Fordi lige... nu gør jeg lige noget, noget farligt, fordi der er to minutter til, at vi skal runde af. Og nu giver jeg Holger Bisgaard, tidligere planchef, og også staten, øh, ordet. Og det skal være utrolig kort, Holger. Det ja, kan men du ikke. Altså, man kan jo ikke gøre noget kort, fordi debatten har jo været rigtig god. Men øh, jeg har sådan set et en ting, hvor man hele tiden løber op i skala. Altså den regionale skala er jo en vigtig del. Men kritikken dengang, vi havde den regionale planlægning, det var jo, at de skulle holde sig væk fra byerne, for byerne, det var kommunernes. Det var den ene øh, kritik, og den anden, det var jo, at de politikere, der sad regionalt, de ikke havde det lokale kendskab. Jeg har meget stor sympati for det regionale niveau, og mener, at vi skal have det igen. Men jeg vil gerne lige høre, Hans bog. hvorfor skyder du opad? Fordi så får politikerne jo ikke det kendskab, som ellers, de ellers skal have. Og okay, jeg skyder opad, fordi jeg prøver, og jeg tror, at du og jeg har talt om det før, at, at, at jeg, prøver, jeg, jeg, synes, som jeg sagde, at man skal se planlægningen i et større perspektiv. Altså vores samfund i dag, med den øh, pindning, vi har, af, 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 af den bosætning, vi har, øh, arbejdspladsernes placering osv., Fingerplanen følger vi, er jo ikke fuldt 100 procent og placerer arbejdspladserne der rundt omkring så, øh, hvad hedder det, øh, togene, således at man kan komme nemt til det. Så på en eller anden måde, så bevæger vi os så meget på tværs i vores storby, at jeg mener, at vi skal tænke, samtænke den planlægningsmæssigt. Det er derfor, jeg siger det. Og jeg er godt klar over den problemstilling, du berører omkring det politiske og nærdemokratiet. Det er jeg også fuldt ud klar over. Nu må jeg sætte ind på borgerdialogen før. Det er jo et skisma. Jeg, jeg er ikke en guru. Jeg kan ikke løse det. Jeg prøver bare at påpege, at, at, at jeg tror, at der er nogle, pas, nogle ting her, vi skal have vendt. Og, og så er det folk som dig og andre, der har meget mere viden end mig, som skal ind og, og, og komme med deres bud på, hvem vi skal løse det. Hvad hedder, og nu er tiden faktisk gået, men jeg vil gerne bede jer lige om at konkludere på arrangementets overskrift her. Skal byudviklerne give mere tilbage til byen? Helt kort. Hvad er det, der er svaret på den oven på vores samtale her? altså ja, det nemme svar er jo ja. Og derfor kritiserede jeg titlen allerede, da du ringede og spurgte. Fordi jeg synes, det er mere hvordan. Ja, ja. Kan du svare meget kort på det? Ja, hvordan? Det er jo det, vi har diskuteret her. Det er, at vi har en større transparent, vi har en større dialog, øh, men at vi ryster posen øh, øh, med redskaberne. Var det også det, du følte, du sagde, Hans Bo? Jamen, jeg synes, vi giver tilbage til byen, og, øh, og jeg synes ikke, vi skal give mere tilbage til byen, men vi skal give, og det synes jeg også, vi gør. Ja, smukt. Altid os. Tusind tak til jer. Tak fordi I var med, og have en god dag.